God tirsdag formiddag. Velkommen til Feber i Farver, nummer 144. Det er gode tal. Det er det jo. Det er et rigtig gode tal. Det kan vi lige tale om senere, hvorfor det er et godt tal. Mm-hmm. Mm. Nogen har garanteret allerede regnet det. Mit navn er Birte P. Og mit det er Thomas. Og det er jo ikke altid, du er med, Thomas, men nu har det jo lige været påske, og vi har holdt en lidt udvidet påskeferie, sådan lidt i begge ender, så i morgen er det hverdag igen. Vi håber, at alle har haft en rigtig hyggelig påske, og haft tid til både håndarbejde og måske havearbejde, og komme ud og opleve nogle ting. Så vi har i hvert fald nydt det mest herhjemme, med projekter, små og store projekter, både på håndarbejdsfront og ude i haven og i skoven. Ja. Så det har været rigtig dejligt. Ja, i hvert fald tiltrængt. Så. Og jeg kan se, der er nogen med på chatten her. Velkommen til jer alle sammen. Jeg vender lige tilbage om lidt, og siger goddag. Først så skal jeg jo fortælle, at denne her podcast er jo en ugentlig tilbagevendende live podcast, som jo handler om strik og spin, og om farvning og om spindefibre, og hvad der ellers rører sig på håndarbejdsfronten. Ja, og jeg har et butik i Brastrup, som ligger mellem Horsens og Silkeborg, og der har jeg forskellige garnmærker, jeg har spindefibre og lykkestrikkepinde og rokke fra Meyercraft, lidt bøger og diverse. Ja, yes. Adresser på webshop og på Instagram og Facebook og Ravelry og sådan noget, det kommer til at ligge under videoen, når den er uploadet og færdig en gang. Så det går vi lige lidt henover. Ja, jamen så vil jeg sige goddag til jer. Velkommen til Pia fra Thy. Og velkommen til Ida fra Fyn, holder pause i garnsøgning til temperaturstrik. Yes. Jeg strikker bare. Det er godt. Og velkommen til Kirsten fra Vordingborg. Jeg hoppede med på din samstrik af temperatur, til I har fundet 25 forskellige farver garnnøgler frem, og har tempereret dem fra minus 2 til plus 22. Jeg er så klar. Ej, det lyder godt. Jeg er også bare helt op at køre over den her omgang temperaturstrik. Man skulle ellers tro, at jeg havde fået nok efter temperaturkjolen, jo, som blev færdig her for nylig. Men ja, det havde jeg åbenbart ikke, så nu hedder det en april temperatur 10 for mit vedkommende. Hvad I andre, som har lyst til at strikke temperaturstrik, I finder på at lave, det bliver spændende at se. Men jeg vil i hvert fald gerne dele min strikkeoplevelse med jer, og også dele den, i hvert fald i store træk, den opskrift, som jeg bruger til det. Ja, mere om det lidt senere. Velkommen til Susanne fra Pjaskvåde Sakskøbing. Kan lige være med den første halve time. Det der med Pjaskvåde, det kender vi godt her. Ja. Velkommen Jette fra Brabrand. Jeg spinder sidste tråd på Køjdal. Fibrene har været i kartemaskinen, og det bliver så blødt og smukt. Mm. Det lyder rigtig godt. Velkommen til The Crafting Gamer fra et vådt Holstebro. Sidder bare og strikker lidt. Har ret ondt i mine hænder i dag. Øv, det lyder ikke rart. Og Merete med fra Horsens. Velkommen til dig. Så er der endelig fif igen. Ja, det er jo en hel uge siden sidst. Og du hygger med et nyt opslag i Noro Viola.
dejligt. Skønt garn. Og velkommen til Evi fra Aalborg, hvor det sneer. Spinder majskoven i pulver, rose og cashmere. Her har det også sneet en lille bitte smule, eller det var nok mest, det var slud, men det er holdt op igen. Ja, og det er væk. Så det er slud. Velkommen til Inge fra Sejling, spinder allersidste portion julekalenderfiber. Og Charlotte er med fra Frederiksværk. I dag strikker jeg på Lala Fanø sjal. Lala Fanø. Og velkommen til Anna Majbrit, som sidder og karter merino-blanding. Og Solskin er også med. Jamen, velkommen til jer alle sammen. I skal endelig bare chatte løs, stille spørgsmål og kommentere og bruge chatten, som I har lyst til. Og jeg skal jo bare huske at sige, at den er offentlig og bliver gemt. Så at folk, der ser med senere, de kan læse kommentarerne. Og jeg, som ikke er med her live, men som ser udsendelsen senere, I må meget, meget gerne lægge en kommentar under videoen, hvis I har et eller andet, I gerne vil kommentere eller spørge om. Så skal jeg nok kigge på det senere. Yes. Godt. Jamen, hvad skal vi snakke om i dag, synes du? Hvor begynder vi henne? Begynder vi i strikkeverdenen? Det kan vi godt. Så kan jeg jo begynde, faktisk. Ja. Ja. Jeg kan begynde med at fortælle, at jeg er blevet færdig med endnu en UFO. Yeah. Og allerførst så skal jeg jo sige tusind tak, fordi at I holder mig i gang, så jeg kan få lavet min UFO færdig. Det er virkelig dejligt. Jeg nyder det rigtig meget. Det er lettere hver gang, jeg er færdig med et eller andet. Så det bliver jeg simpelthen bare ved med, indtil jeg er nede på det antal, som jeg synes er passende. Jeg tror nok, at jeg sagde sidste gang, eller forrige gang, at jeg satte på at nå ned på at have 5 igangværende projekter. Så. Og lige nu er der 14 på min Ravelry-projektside, så der er et stykke vej nu. Men you're on the move. Vi er på vej. Ja. Og takket være jer, så synes jeg, det er lidt en leg, og det er sjovt. Og ja, det er bare altid. Og også i dag får I 3 UFO'er, som I kan stemme på, så jeg ved, hvad jeg skal koncentrere mig om at få færdigt til næste gang. Eller ej, ikke til næste gang. Det er urealistisk. Ja, det er urealistisk. Ja, men hvad jeg skal satse på at blive færdig med næst. Men denne her lille halskrave eller kavl, som jeg har her, er jeg jo blevet færdig med. Og det er en skøn blanding af alle mulige fair-isle motiver og alle mulige farver fra restekassen eller restekurven. Så har jeg simpelthen leget med at lave forskellige mønsterborder, både store og små, hele vejen rundt på denne her kavl, som er strikket på en lille rundpind, 3 mm. Og jeg har strikket ind til der var 70 cm cirka. Jeg havde et provisorisk opslagning. Og endte med at maskesy dem sammen, efter jeg havde snoet hele herligheden sådan en halv omgang for at få en Möbius. Og det der med maskesting. Det gik ikke så godt. Se, hvor grimt det blev, inden jeg fandt ud af, hvordan jeg rigtig skulle gøre det. Og det var fordi, at jeg er venstrehånden. Og denne, og instruktionerne, jeg fandt, forsøgte jeg at omsætte til venstre. Men det kunne bare ikke lade sig gøre. Jeg ved ikke lige hvorfor. Så til sidst så kapitulerede jeg og tog nålen i højre hånd, og så
kørt det hele meget bedre. Så det ser rimeligt ud på den her side, så den sørger jeg bare for, at det er den, der vender fremad, når jeg har den her kavle på. Desuden er det først en kavle, som jeg skal have på. Det kan godt være, at jeg skal have den på i dag, for det er faktisk ret koldt, men den er varm. Det er ikke nogen sommerting. Det er en rigtig vintersag her. Skøn er den. Nu tror jeg faktisk også, at jeg griber pinden i stedet for. Du griber pinden? Ja. Så min færdige UFO her, som faktisk er påbegyndt for over 4 år siden, fandt jeg ud af. Så det var heller ikke for tidligt at få den færdig. Nu er mit hår gået i uorden. Er dit hår gået i uorden? Ja. Yes. Så tak for hjælpen. Det var rigtig godt. Men nu har vi vist det også halsedisser nok her i huset snart, tror du ikke? Jeg kan lige hurtigt vise dine 2 kreationer her, som vi har liggende her. De 2 udgaver af Julse Hus kavle, hvor den ene, den blå, det er til mig, og den er til mig. Der er en opskrift undervejs. Jeg sidder og roder lidt med at få tegnet diagrammerne, og ja, og når det først er gjort, så er opskriften jo nærmest færdig. Der er ikke så meget. Der er ikke ret meget, mange digitarer ved i det. Det er der simpelthen ikke. Der er det magiske tal. Som 144 masker. Yes. 144 masker, og så lidt tofarvet rib, og så lidt mønster. Og så lidt tofarvet rib igen, og så er den sådan set færdig. Og hvis vi taler om magiske tal, jamen så er det jo et magisk tal, fordi der er rigtig mange tal, der går op i 144. Ja. Så rigtig, rigtig mange. Det er et godt mønstertal. Ja. Og det er jo egentlig en strikkeprøve til det, jeg er i gang med her. Nemlig Julse Hus sweater. Og da det er de blå farver, så er det jo altså også til Birte. Skal vi ikke lige lad os vise den? Lidt fremad. Og der er faktisk jo også et magisk tal i, for det er bare det dobbelte af 144, 288. Og det siger sig selv, at der er lige så mange tal. Oven i købet er der et tal mere, der går op i. Nemlig 144. Det er flyet 288. Det er klart. Se, hvor fint det bliver. Jamen altså, Jameson Smith, I like it. Det er dejligt garn, og der er jo rigtig mange farvemuligheder, så det er nemt at lave en rigtig god shading i mønstrene. Og det er, ja, der er rigtig mange muligheder simpelthen. Har vi fundet ud af, om det er 101 eller 102 farver der? Sorry? Og din mobil lige? Ja, den blev lige aktiveret her. Nå. Så. Kan vi så lige få den? Så kan vi lige gøre sådan her. Sådan. Okay. Hvordan er det nu, de har fundet ud af, at det var en lille smule længere, eller var det en smule kortere? De fandt ud af, at de fik rettet til. De fik... Sagde de ikke, det løb 460 på 100 gram, altså 115? På 25 gram. Jo, der kom lidt sjov mail fra Jameson and Smith om, at der havde stået et forkert tal på deres banderoler. Jeg skal lige undersøge det helt nøjagtigt, før vi melder ud, hvad det egentlig er. Det er Thomas. Ja. Det er jeg ikke helt sikker på. Men der var i hvert fald en ændring der. Ja. Men altså, den er ubetydelig. Den er ubetydelig. Det er jo et klassisk pin 3 garn, kan man sige.
Man kan også strikke det på tykkere pinde eller tyndere pinde, alt efter hvad man skal, ja, hvad man skal lave. Til en sweater, der synes jeg, at det passer rigtig godt med pin 3 eller 325. Ja, jeg har det nok sådan, jeg synes, det er 2,75 og 3. Ja. Og det smager behag. Ja, det er det. Ja. Men vi er enige om, at det er et garn til 2,5, når det er rib. Ja. For det gør vi begge to. Ja, det gør vi begge to. I hvert fald, når vi laver de her tofarvede ribkanter. Ja. Godt. Men den her Jules Hus-sweater, ikke også? Ja. Der har du startet på et diagram, ja, eller et diagram, hvad hedder det? Et mønster. En mønsterbord. Ja. Og hvad så? Jamen, så har jeg gjort det, at jeg i min... Den måde, jeg går frem på, fordi den er slet ikke designet helt færdig endnu. Man kan sige, at halsedissen, kavlen, det bliver midten af sweateren. Så det er det eneste, jeg er sikker på. Og så er jeg også sikker på, at starten her kommer til at se sådan her ud. Mm, klart. Fordi det er jeg faktisk rimelig godt tilfreds med. Men hvad der kommer derefter, det har jeg kun fundet forslag til. Og sammensætningen i farver, jamen det tager jeg hen ad vejen, fordi jeg har en idé. Jeg har en idé, at jeg vil starte så mørkt, som jeg kan i de farver, vi har sammen udvalgt til Birte. Og så vil jeg lysne det gradvist opad. Ikke sådan konstant, men sådan, at der bliver et lyst forløb op igennem. Mm. Det bliver lysere og lysere. Det synes jeg lyder rigtig godt. Ja. Og det kan være, at ideen bliver lidt anderledes. Ja. Det kan nå at ændre sig mange gange. Det kan det. Ja. Birte! Hvad siger du til? Ja. Så ja. Mm. Og det bliver jo ikke, altså det bliver jo noget klassisk med farverne og i opbygningen i det enkelte mønster. Men der kommer også noget imellem, som ikke bliver Fairisle klassisk, har jeg tænkt. Og der kommer også det er lidt nogle sjove farver, som nok går hen og bliver poison, giftfarven, fordi så poison er de altså ikke. Men det kan vi tage senere. Mm. Godt. Skal jeg fortælle videre om mit strikketøj? Fordi jeg jo startede på den her apriltemperatur 10, som jeg har glædet mig til at gå i gang med. Og jeg håber virkelig, jeg kunne jo se på chatten, at der er nogen, der er med på ideen og synes, det er sjovt. Og det er bare herligt. Jeg har skrevet på min blog inde på www.garngalleri.dk/blog. Der har jeg skrevet et lidt halvlangt indlæg om, hvad det egentlig i bund og grund går ud på. Og der har jeg også delt min foreløbige opskrift, som jeg går ud fra. Jeg skal så lige skynde mig at sige, at det er ikke noget, der er testet eller noget som helst, så der bliver sikkert lavet om på den undervejs. Og jeg har kun angiver kun til den her størrelse medium eller 38, som jeg strikker til mig selv. Men den kan nemt, hvis man går ud fra det, som jeg gør, så kan det meget nemt ændres, da det er en oppefra og ned ting med ravlande. Så det er meget nemt at ændre maskeantal, og man kan prøve på undervejs. Så jeg vil bare gerne opfordre jer alle sammen, hvis I har lyst til at finde en række farver frem, graduere dem fra lav temperatur til høj temperatur, alt efter hvad vi nu kan regne med at få her i april, og ja, det kan være næsten hvad som helst. Yeah. Ja.
og så gå i gang med et eller andet, om det er en ti eller en sjæl, eller altså disse måske, eller tippe, hvad ved jeg. Der er rigtig mange muligheder. Jeg talte sidste gang om et hæklet tæppe, som jeg synes var rigtig flot, af den australske designer Kay Adelson. Hun har faktisk lavet indtil flere temperaturer tæpper hæklet alle sammen. Men det synes jeg bare lige skal se. Så det har jeg fundet. Det er simpelthen så flot. Det hedder Snowflake Temperature Blanket. Det kommer her. Det ser sådan her ud. Det er simpelthen så sjovt med det der lysende forløb, der ligger dernede igennem. Bliver det forklaret lige? Ja, det er jo hæklede motiver, og det er, så vidt jeg kan se, begyndt i nederste venstre hjørne, eller øverste højre, det ved jeg ikke, men i hvert fald et af de to hjørner. 1. januar i Australien, det er midt om sommeren, så det er de varme nuancer, som ligger dernede. Så bliver det de koldere nuancer, som ligger inde i midten, og så bliver det varme igen frem til årsskiftet igen. Hvor er det, hun bor henne? Et eller andet sted i Australien. Okay, ja, det ved vi ikke. Det ved vi ikke. For det vil der være ret stor forskel på, om det er Sydaustralien, eller det er det allernordligste. Ja. Så flytter den lige lidt, så man også skal se dig, Thomas. Så. Til det her tæppe har hun faktisk brugt to skalaer. Det ene, temperatur, og det er det, som ligger som baggrund i motiverne. Og så de lyse, ja, de er både lyse og mørke, men hun har taget en anden skala med, nemlig som angiver nedbørsmængde. Der har hun 4 kulører, eller 4 nuancer i gråskalaen, hvor den lyseste, det er ingen nedbør, og så er der en lysgrå og en mellemgrå og en helt sort, tror jeg nok, det er. Alt efter hvor meget vand, der er faldet på døgnet. Det er rigtig sjovt. Så tænker jeg faktisk, at hun bor i det nordlige. Det er muligt. Og hvorfor gør jeg det? Det gør jeg, fordi jeg ved, at i Nordaustralien, der er the rainy season, det er om sommeren. Og the rainy season, det er næsten det halve år, hvor de kan have buller og brag. Så det gør noget, og flere gange i løbet af dagen, og så klarer det op, og så kommer det igen. Ja. Så det er lidt vildt. Ja. Det er i hvert fald en rigtig sjov idé, og hvis man har lyst til at kigge, så kan man lige kigge ind på linket, som jeg har lagt ind her. Opskriften er gratis, så det er bare at slå sig løs. Jeg må sige, at jeg er fristet, men ikke lige nu. UFOs. Det kan være, at det bliver noget, jeg starter på til januar. Ja, godt. Så det var Kay Adelson. Tilbage til april temperatur 10. Jeg må hellere sige det på dansk, for jeg kan ikke sige det på engelsk. Jeg viste det sidste gang, jeg har lavet en lille prøve. På den prøve kan I se det helt enkle mønster, jeg har tænkt mig at bruge. En lille diamant, som går over 5 masker i højden. Og de 5 masker, 5 rækker hedder det, 5 pinde, de fylder cirka 1,8 cm, og det passer med, at når måneden er slut, så er der lige godt 50 cm, og det passer meget godt til en bluselængde. Så kan man jo justere med kant.
Jeg har fundet alle de her farver frem. Jeg har ikke alle sammen, for der er lige to her også. Jeg har 32 farver. Det er Jamieson & Smith 2-ply jumper weight, selvfølgelig. Og øverst i kassen er der farverne til de kolde temperaturer. Det starter oppe i det ene hjørne med den mørkeste der. Det er minus 7, og nede for neden i modsatte hjørne er det den varmeste, som hedder plus 24. Og jeg regner ikke med, at jeg skal bruge nogen af de to, men de skal med for en sikkerheds skyld. Så dem, jeg kommer til at bruge mest af, det er selvfølgelig dem, der ligger i midten. Så hovedsageligt grønne, og over i det gule, og lidt tilbage i det blå, alt efter hvor koldt det bliver. Den var tung. Uha. Ja, det er også en lidt solid kasse, den der. Okay. Det er jo sådan, at inde på DMI's hjemmeside, der kan man aflæse temperaturerne for, ja, man kan aflæse mange ting i deres vejrarkiv, men man kan gå ind på sin kommune, og så kan man se døgnets laveste og døgnets højeste temperatur. Det kan man jo selvfølgelig først se dagen efter med sikkerhed. Og i går, der var den laveste temperatur faktisk 0. Og det er den her farve, har jeg valgt. Og den højeste temperatur var helt op på 11. Og så kommer vi straks op i de gule nuancer. Så det var de to, jeg skulle lave første mønsterrække med. Og det ser sådan her ud. Begyndelsen af den her tige, som jo skal strikkes rundt. Begyndelsen er strikket frem og tilbage, hvor jeg former halsrundingen. Det kan naturligvis også gøres ved, at man strikker rundt. Starter med at have alle maskerne rundt, og så former med forkortede rækker frem og tilbage. Men jeg har valgt at gøre det på denne her måde, den her gang. Det synes jeg virkede enklest, når jeg nu skulle strikke mønsterstrik frem og tilbage. At gøre det på den måde. Når der er gået et par dage mere, jeg tror det er ved 4. april, der bliver det hele samlet, og derfra er det rundstrikning dernede af. Men der er lige her de første par dage, der strikker man frem og tilbage, og samtidig med, at man tager ud til Ravland, og at man slår masker op til halskanten. Så, ja. Jeg strikker på pinden 3, har jeg fortalt det? Det ved jeg ikke. Og hvad der skal på at kanter, det ved jeg ikke endnu. Jeg tænker, det skal være måske bare en I-kort-kant. Men det vil tiden vise. Jeg regner med, at det skal være kortærmet eller trekvart lange ærmer. Nu har jeg kaldt den en tige, så det kan man jo nok høre, at jeg regner mest med, at det bliver en kortærmet ting. Men i hvert fald så er jeg super spændt på, hvilke farver jeg skal have fat i. De temperaturer, der er i dag, bliver jo markant anderledes end dem, jeg har strikket med her for 1. april. Det bliver i hvert fald ikke, vi kommer i hvert fald ikke op i 11 grader. Nej, men det kan godt ske, det bliver 0. Det kan godt være, det bliver 0'eren igen, som bundfarven her. Jo, og så skal jeg lige fortælle også, at til for- og bagstykke, det her det er bagstykket, der er det den koldeste temperatur, som er bundfarve, og den varmeste, som er mønsterfarven. Men på skulder og ærmer, det er jo ikke nemt at se nu her, der bytter jeg, sådan at det er den varme, der er i bunden, og den kolde, der er mønsterfarven. Ja,
hvis der er nogen, der har lyst til at få tilsendt min temperaturskala, hvis I har lyst til at strikke i Jameson & Smith, så giv en besked, så sender jeg den til jer. Men ellers så vil jeg anbefale, at I går ind på min blog og kigger og ser min forløbige opskrift der. Så. Yes. Og naturligvis vil jeg holde opdateret med, hvor langt jeg kommer, og hvor varmt og koldt det er, og hvilke farver det bliver til på Instagram. Og, ja, og selvfølgelig også her i Fibre i Farver. Mm. Ja. Jeg synes, der var en ting mere, jeg skulle sige om det her. Det kan jeg ikke huske. Det kan være, det kommer senere. Ja. Jeg kan se, at vi har Lone med fra Genløse. Velkommen til dig. Og Pia. Pia Miriam i Addit. Jamen, velkommen. Det er jo en nabo. Okay. Ja. Ej, hvor godt. Ja. Nu bliver jeg sådan helt hyldet ud af den, fordi vi har en Addit-bord med. Jeg sidder også lige og tænker, Pia, var det dig, der kom forbi mig? Jeg stod op og savede i noget træ op i skoven. Addit er en lille landsby, skal, ja. Skal vi lige fortælle. Der, så, er jo der ikke bor mange. Ikke så mange. Nej, der er ikke mange. Nej. Så. Det kunne jo være. Men det er den nærmeste bymæssige bebyggelse herpå, i hvert fald. Ja. Ja, ja, fordi lille Addit, det er jo altså... Det er jo ikke et navn. Nej, det nej. Kalder vi det bare. Hvor mange huse er der der? Der er to sav. Reelt er der to savværker. Der er nok 7 huse eller sådan noget. Ja, der er lige så mange. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ja, det tror jeg, du har ret i. Ja. Hmm. Ja. Nå, det var lige et sidespring der. Ja. Godt. Så vil jeg lige vise de der ufor, jeg har fundet frem til, som I kan hjælpe mig med at beslutte, hvad jeg skal fokusere på. Og den første, det er en, I så også sidste gang. Det er min hæklede sommersweater, sommerbluse. Og jeg har faktisk arbejdet lidt på den her i løbet af påsken, så jeg er kommet så langt, at jeg har fået sat af til ærmer og arbejder mig nu nedad på kroppen. Det er et mega hyggeligt stykke håndarbejde, og det kører bare derudad. Det er nemt og ja, rart at sidde med. Og jeg hækler i Noro Uchiwa, som er bomuld og silke og viskose. Og det er på hæklenål nummer 5. Sådan fælder der. Så det er den ene. Det er UFO A. Og UFO B så I også sidste gang. Det er Malt Magic, meleret magi, som jeg kalder den. Stephen Wests flotte sweater kjole, hvor man kan virkelig få brugt sine rester. Så det er B'eren. Jeg har jo valgt at strikke med alle mulige grønne og blålige, turkise og pink farver til den her. Og UFO C gemmer sig hernede i posen. Og den har jeg også set før, men det er et stykke tid siden. Det er en Fair Isle ting. En cardigan,
som jeg er begyndt på. I kan se, at jeg er opklipningsmaskerne hernede foran. Mønstret er inspireret af en vipseæderkop. Hvorfor er det, den hedder en vipseæderkop? Det er, fordi den ligner en vips i farverne. I de der gule, sorte og stribede farver. En hver fætter. Ja. Den er super flot. Ja, det er den. Ja. Og på latin, der hedder den Argiope. Og så noget mere, som jeg ikke kan huske. Så det hedder mit projekt også. Det hedder Argiope Cardigan. Så det er projekt nummer 3 eller C. Så jeg håber, I har lyst til at give jeres besøg med, hvad I synes, jeg skal fokusere på i fremtiden, eller i den nærmeste fremtid, side om side med april, temperatur, tiden selvfølgelig, og med spind og andre sager, men i hvert fald hvilken UFO, jeg skal fokusere på at blive færdig med. Så jeg vil i lighed med de andre gange, så vil jeg tælle sammen, når vi kommer til næste mandag, tirsdag morgen, og se, hvad det er, jeg skal hygge mig med. Ja. Og der er allerede en stemme her på B. Det er jo Mild Magic med lidt magi. Godt. Og så er der også en stemme på C. Jubi, du bliver spændende. Ja. Godt. Yes. Skal vi tale lidt spænd? Det kan vi godt. Ja. Det godt. Ja. Du er blevet færdig med noget. Ja, faktisk. Og det her, det skal lige have hentet. Det har jeg slet ikke fået med. Så kan jeg jo lige smide pinden her. Og lige fortælle om, at jeg ville meget gerne have nået noget mere af den her spole, nemlig tre monokromatiske farver, de viser sig faktisk her. Der er morgenfrue, der er hindbær, og så er der storkenæb. Og jeg spinder et kort stykke, forskellige længder af hver farve. Og så er det meningen, at de skal være tredje tråd. Det skal være tredje tråd i garnet, som skal sættes sammen med de her også. Og den birte har i højre hånd, det er en ren silke, tussersilke. Og den anden, det er mynteblenden. Så det er jeg ret spændt på at se. Strikkeprøven, den er også vist før, men det ender med at være cirka de farver. Ja, den ligger. Og det skal jo være en kjole til Birte. Så jeg sidder og laver noget til dig. Jeg laver ikke engang noget til mig selv, men jeg har idéer. Okay. Jeg skal jo også på et eller andet tidspunkt have en UCU-sweater. Ja. Og da Birtes skal være rundhalset, så bliver min nok V-halset. Mm. Så er der to forskellige versioner af den. Og mine farver bliver også nogle helt andre. Måske cirka de her. For det er faktisk farverne fra inspirationstrøjen, som jeg lavede for mere end 30 år siden. 35 år siden faktisk. De er også gode til dig, de der varme farver. Det synes jeg. Jeg kan også godt lide dem. Så. Har du haft alt det der? Ja. Ja. Jeg har jo 100 gram af hver. Det er for øvrigt i de her monokromatiske. 100 gram af hver. Og det er enten så er det Polworth, eller også så er det Merino. Det kan vi faktisk ikke rigtig huske. Og så silke. Og det er meget nemt at spænde. Det glider bare. Og det bliver tyndt. Det er nødt til at være, når det skal være trætrådet. Og jeg håber på, at det får en vis tyngde.
sådan at kjolen også får lidt fald. Det skal den nok få. Yes. Du har fundet dit frem. Ja, fordi I har jo til bevidstløshed set min støttede håndscene, som jeg har spundet Shetlin Silk i farve Venus på. Og det har jo været en del af udfordringen, som hed 100 dage på håndscene, og det er jeg blevet færdig med. Så nu har jeg fire bolde fra den sidste flætning, jeg lavede. Jeg har spundet to flætninger, og det her det er så fra den sidste. Der er 100 gram i alt her. Så. Det var rigtig dejligt at blive færdig med, og nu er det så rokken, der skal snore, og på den, der snorer lige nu det her, som er anden tråd i til projektet, som skal være tretrådet kombispind, og det er en kartet præparation af merino i farven kvalkved. Det er en tester. Og så har jeg kartet den sammen med lidt angora. Så. Det kører på polonæsen. Og jeg har jo tvundet nu et par bunder af dem, og her ser I en af dem, hvor den tredje tråd jo selvfølgelig også er med. Det er den mørke af dem, I kan se der. Det er den farve, der hedder Januar. Den har også været en tur igennem kartemaskinen og blevet blandet med lidt angora. Så de tre tråde sammen. Ved du, hvor meget angora du putter i? Cirka 10%. Ja. Ja. Et eller andet sted der. Det er ikke, det kommer så ikke helt så nøje. En håndfuld til, ja, til et bat. Yes. Hvis man putter for meget i, så er det lidt svært at mixe det sammen på kartemaskinen, fordi det har en tendens til at klumpe lidt angoren. Så. Ja, det bliver jo også nærmest for varmt, fordi angoren er så varm, som det er. Ikke? Jo, det er rigtigt. Ja. Så når jeg er færdig med alt det, så har jeg godt 600 gram garn, og jeg aner ikke, hvad jeg skal bruge det til. I forvejen har jeg rigtig meget håndspundet garn liggende på hylden, som skal strikkes af. Det bliver så næste udfordring. Bare se at komme i gang. Ja. Yes. Lige snart du startede. Ufo. Ja. Ej, det talte vi om sidste gang. At, ja. at hvis noget skal kunne kaldes en ufo, så skal det, så er det, så skal noget, det have ligget og syltet et stykke tid. Ja. Et ufærdigt objekt. Jeg kan lige se, at der er stemme på C og stemme på B. Der er også en på A og en til på A. Og så har vi Bente med. Godmorgen. Velkommen til dig. Godmorgen. Ja. Okay. The English way. Nemlig. Mornings. Ja. Godt. Så det var lidt spind. Så har jeg været ved at farve lidt. Underdrivelse. Der er der farvet. Ej, der er ikke farvet så meget. Nej, men det er alligevel noget jo. Jeg har farvet noget Venus. Og jeg er lidt, jeg kan ikke helt huske det, jeg tror altså, det er Køjdal, den her. Og bare fordi, at jeg selv sad og spændt Venus på Shetlin Silk, så synes jeg lige, at jeg skulle farve noget mere af den. Så den ser altså sådan her ud. De kommer i webshoppen snarest, de her Venuser. Jeg har også farvet noget garn i Venus. Paseo Sok. Og noget KVDK. Og når jeg farver garner i i de flere farvede, i multifarverne, så bliver det jo med korte farveforløb.
som I kan se her. Væk med Venus. Væk med Venus. Væk med Venus. Så har jeg farvet noget garn i vårgrøn. Og der har jeg farvet på merino silke. Jeg skal tage dem alle sammen på en gang. Og den i midten, det er... Og det duer ikke. Sådan, så er farven bedst. Den her, det er en kit mohair silke. Og så har jeg også lavet den på Suave 400. Og den er heller ikke i shoppen endnu, men det sker også snarest. Vild syren hedder den her, som jeg også har farvet kun på garn. Jeg har farvet på Corrie.dk. Og på Corrie Daily Twist. Paseo Sock. Og på Suave 400. Så det er sådan lidt diverse. Og til sidst så vil jeg vise jer månedens farve, som jeg fortalte lidt kort om sidste gang, og den hedder Stemor. Det er en af de gamle farveholdninger, som jeg synes skulle have en genoplivning. Så det bliver simpelthen april måneds farve, og til Stemor, der har jeg lavet en rabatkode, som gælder både til Stemor Uljul og til Stemor Lux, hvad hedder det, flætninger. Ja, luksusflætningerne. Og der bruger man, når man tjekker ud, sted 10. Så kan man få 10% rabat. Og Stemor ser sådan her ud. Her er den på Cormo. Det er en classic, som består af 8 forskellige farver, som gentages med cirka 15 cm intervaller. Corriedale. Og så må den sidste være på Shetland. Er den ikke det? Shetland. Kom her. Det kan man næsten altid se. Ja, det kan man se. Ja. Godt. Og jeg har lavet et par luksusblends også. Stemor Lux. På Subblend. Der er 100 gram i de her luksusflætninger. Der er 200 gram i uljulene. Og sockblenden, den er lavet af Corriedale og mohair silke. Så er der denne her, som er en Polworth rosenfiber og cashmere. PRC, som vi kalder den. Den er simpelthen så fantastisk at spinde. Den er dejlig at spinde. Det er den. Og så denne her, som ser lidt anderledes ud i farverne end de andre, det er en blanding af 4 fibre, merino og alpaka og baby camel og silke. Til tørre deroppe. De er næsten tørre, men ikke helt endnu, så jeg kunne ikke lige få dem bundet op. Der er der noget... Polworth og noget Punta Arenas, og der er også noget Wensleydale. Så det,
Det er i shoppen nu, og husk at bruge rabatkoden STED10. Den gælder hele april måned. Hvad nu, hvis man gerne vil have den, men du ikke har nævnt? Jamen, så kan den selvfølgelig bestilles, ja. Og så er der stadigvæk 10% rabat på. Altså, der er også 10% rabat, hvis man kommer og køber den inde i butikken. Så det er ikke kun i webshoppen, det gælder. Okay. Ja. Yes. Men kun i april. Så finder jeg på noget nyt til mig, tænker jeg. Godt. Solskin spørger, har du fortalt, hvad du har på spolen i pausebilledet? Jeg har ikke hørt det. Ja, det har vi faktisk fortalt lidt. Har du ikke fortalt det, Thomas? Jo. Den der. Det er jo merino silke. Eller polvrød silke. Og så er det de der meget korte forløb, jeg laver af tre monokromatiske. Hvor den gule, som bliver egentlig lidt orange i spændet, det er morgenfrue. Og den pink, det er hindbær. Og den sådan blåviolette, det er storkenæb. Det er sådan et sted mellem 40 og 60 cm, jeg spinder hver. Det kommer ikke så nøje. Det er sådan lidt, hvad flowet siger. Yes. Yeah. Jeg vil lige brokke mig lidt over Instagram. Jeg plejede jo at gå ind og finde jeres projekter under tagget Fiber i Farver. Det gjorde jeg så også her til morgen. Så plejer der at være en valgmulighed, der hedder vis seneste populære. Før i tiden, der kunne man bare få vist seneste. Det ændrede de til vis seneste populære. Men nu er den mulighed altså også væk, så man kan ikke vælge noget som helst kronologi i det der. Så når jeg går ind og kigger på tagget Fiber i Farver, så får jeg alt muligt fra de sidste 3 år. Blandet ind imellem hinanden. Oh. Så det var lidt træls. Men det lykkedes mig at finde noget alligevel. Og jeg starter lige her med at vise Pias færdige sag her, som hedder Poetry Sweater. Det er et design af Sari Nordlund, og den er rigtig fin. Tillykke med et færdigt projekt der. Jeg putter lige noget på. Ja. Og næste sag, det er Inges flotte tæppe, vævet tæppe af håndspundne rester. Det ser bare fantastisk ud. Og Inge, hun skriver, at det er ja, diverse rester og sådan en fade pack fra Hilltop Cloud, som er blandet ind i det der. Rigtig, rigtig fint. Tænk, at ens rester kan blive til noget så smukt. Det er jo helt utroligt. Yeah. Og en anden Inge-kreation her. Den hedder Katedral eller Cathedral Pullover. Jeg har ikke lige fået skrevet, hvem der har designet den. Men Inge skriver, at den er strikket nedefra og op, og at det kommer til at tage lang tid, inden du vil gøre det igen. Så bliver jeg lidt nysgerrig, egentlig. Hvorfor egentlig det, altså? Og jeg møder det ofte i butikken, faktisk. Både på den ene og den anden måde. Der er nogen, som sværger til at strikke oppefra og ned, og simpelthen ikke vil røre ved noget som helst, hvor opskriften er startet nedfra. Og også omvendt. Så hvad er det egentlig, der gør det? Jeg kan se fordele ved begge fremgangsmåder. Så
Så det er sådan egentlig lidt nysgerrig på, hvorfor man foretrækker det ene eller det andet. Hvad kan du bedst lide? Nedefra. Ja. Jeg ved ikke, hvad jeg bedst kan lide. Det kommer lidt an på projektet. Nu denne her, jeg har på, som er Lüneburg pullover af Amy Christophers. Den er strikket oppefra. Altså, jeg tror bedst, jeg kan lide nedefra af den grund, at det har gjort mest. Mm. Fordi jeg har sådan set først lært det, da du viste mig, at det kunne man. Ja. Jeg havde hørt om det, men jeg havde aldrig gjort det. Nej. Så fordelen ved oppefra, det er jo, at man nemt kan prøve på. Og det er måske især ved bærestykker, enten ravland eller runde bærestykker, ja, at det er praktisk. Så, ja. Men det kunne jeg godt tænke mig at høre lidt om, hvad I tænker derude. Så smid en kommentar om det, enten her nu på chatten eller under neden. Så får vi se. Du kan se, at de tre svætter, jeg har gang i at designe, der er to af dem nedefra og en oppefra. Ja. Inge skriver her, jeg kan ikke prøve længden på ærmer og buld, og jeg var til det sidste i tvivl om jeg havde garn nok, eller var nødt til at tage noget af ærmerne. Ja, det er jo et godt argument der. Det må man sige, ja. Men netop det der med at prøve på. Ja, det er jo. Det er jo det geniale ved oppefra. Ja. Godt. Videre med lidt julekalender. Strik her, 16. december i farven amarant. Og jeg tror nok, der kommer, nej, det er ikke, hov, den tager vi lige alligevel. Jeg troede lige, det var lidt mere julestrik, men det er noget Julia. Og det er ikke strik, men spind. Julia har spundet Cormo. Blommie Madeira. I Blommie Madeira, ja. Og har kædetvundet. Og er meget begejstret for Cormoen, og det kan jeg godt forstå. Det er en skøn fiber at spinde. Der er 472 meter på de her knap 200 gram. Så det ser rigtig smukt ud. Det gør det. Ja. Og her viser jeg Meredes Tulip Vest af Camexia Designs. Jeg ved ikke, om jeg udtaler det rigtigt. Den er strikket dels i noget håndspundet i den farve, der hedder Agadir. Nej, det passer ikke. Det er ikke Agadir, det er Montevideo. Mm. Og i nogle, og det er det der, der er lilla med lidt gult og meleret i. Og det blå, de to blå nuancer er ikke håndspundet. Jeg kan ikke huske, hvad det er for noget. Men denne her tulip vest, den kan vendes både op og ned, og den kan bæres på rigtig mange måder, så det er et rigtig spændende stykke strik. Sanne har gang i at spinde på sin tyrkiske, og det er kartede rester i merino, som de har lavet til garn her. Og det ser også spændende ud. Flotte farver. Og så inde på Ravelry-gruppen har jeg fundet her fra Ane. Pulsvarmer eller halvvanter, hvor de to til højre, de er i Bilbao-farverne, som var Tour de Flies
farve herfra sidste år. Og den til venstre, det er en farve over fra Skovmose, som holder til, Christina Skovmose, som holder til over i det sydlige Sverige. Ja. Godt. Og det var, hvad jeg havde fundet. Det var ikke meget i dag, men det kan være, at jeg lærer at komme omkring det der Instagram-hack der, sådan at jeg kan få lov til at se dem i kronologisk rækkefølge. Det er ret irriterende, at man skal lede rundt. Ja, sådan er livet. Men altså, ind på Ravelry for eksempel, som jeg vil anbefale, at man, at man bruger, der ligger tingene jo i rigtig rækkefølge, i ordnet i tråde, og der er ikke noget, der bliver væk og forsvinder bagud i feedet. Så på den måde, der er Ravelry rigtig godt, når man lige har lært, hvordan man skal bruge det. Ja, ja, og hvis man gerne vil have billeder ind af, hvad man laver, så er der også sådan lidt en sjov vej til det, men den er egentlig ret enkel. Ja. Så det er et spørgsmål om, det er et spørgsmål om, vi har sat sig ind i det, eller det er et spørgsmål om, vi vil vise det, for det kan vi sagtens. Ja, det kan være, vi tager det op. Ja. Det kan være, jeg skulle tage det op næste gang. Ja. Lige lave en lille Ravelry tutorial. Ja. Så kan det være, at der kommer lidt dialog omkring det, fordi der er garanteret nogle af jer derude, der er mindst lige så gode, som Birte er til at bruge Ravelry. Og så kunne det jo være, der kom en dialog i forhold til det, og vi alle sammen blev bedre til at bruge det. For mig, altså Ravelry er jo mange ting. Det er jo ikke kun de der grupper. Det er jo projektorganisering, og det er stash-organisering, og det er ikke mindst opskrift, en kæmpe, kæmpe opskrift-database, hvor man kan gå ind og søge på alle mulige variabler. Sådan at, jeg bruger det rigtig meget i butikken faktisk, når folk kommer og siger, at de kunne godt tænke sig at strikke en vest, og den skal være ens farve, den skulle gerne passe til det og det garn, eller den og den tykkelse, eller den og den størrelse. Så kan man jo gå direkte ind og søge på det. Så går jeg simpelthen ind og tilpasser de der variabler, og så skal den være på dansk eller på engelsk, må den koste noget, og så videre. Skal den være noget ensfarvet eller hvad? Og så popper der simpelthen en hel masse resultater op der. Det er simpelthen så praktisk. Og hvis man vil inspireres for eksempel til at lave en crofter, så kan man bare skrive crofter i søgefeltet. Crofter slip over. Så får man alle de forskellige versioner, der er lavet, som folk nu har lavet og lagt billedet ind af. Ja. Og det er jo genialt, fordi så kan man jo pludselig sige, ah, den der, det ser godt ud. Det er lige mig. Plus, at man, hvis man går ind og kigger på folks forskellige projekter, for eksempel for crofter, så kan det være, at der er nogen, der har nogle praktiske noter, som man kunne få glæde af. For eksempel, hvis de har en anderledes garnvalg, eller hvad det nu kan være, eller nogle ændringer, justeringer af opskriften på den ene eller den anden måde. Ja. Ja. Tilpasninger. Der er måske nogen, der laver den med ærmer i, og hvordan har de så gjort det? Og så videre. Så der er virkelig mange guldkorn. Så. Jeg kan huske, at min søster, hun lavede et sjal til vores mor. Mm. Og i opskriften synes hun, at det virkede forkert, så gik hun ind og søgte på det sjal på Ravelry og fik en ændring, fordi der havde designeren også fundet den fejl, der var. Og det er jo genialt, at det kan spredes ud på den måde der. Det er det. I stedet for, at hvis man gør det på Facebook for lige at sammenligne det, jamen, det kan godt ske, at man kan finde det igen. Det kan også være, at man ikke kan. Mm. Meta er gode til at sørge for, at vi skal se så meget som overhovedet muligt. Og når vi har set så meget som overhovedet muligt af reklamer blandt andet, så har de en større indtjening. Ja.
Sådan er det bare. Nu skulle det siges, der er jo også reklamer på Ravelry, og det er jo reklamefinansieret. Ja. Yeah. Det koster jo ikke noget for brugeren at være med. Så det bliver til dels betalt af reklamer, men også ved opskriftssalg, hvor man betaler. Hvis jeg har en opskrift til salg på Ravelry, så betaler jeg en lille del til i kommission. Men du møder ikke vinreklamer, undertøjsreklamer, whatever-reklamer. Man møder kun noget, der har med enten spind eller strik at gøre. Hækling også. Ja. Så det er rettet direkte egentlig til os. Ja, det er det. Kun godt at sige om. Jeg kan jo høre i den der gruppe strik for mænd, strikkende mænd, der kan jeg jo høre, at mændene bruger den en del. Ja. Og har lige så svært ved at sige Ravelry. Det er heller ikke ret nemt at sige. Nej, det er ikke så nemt. Men det skal bare siges hurtigt. Ravelry. Godt. Ja, nu har jeg ikke mere på min seddel for i dag. Så. Nej. Nej. Det er heller ikke. Du har fortalt, hvad du har på. Det er jo Crofter. Det er Crofter. Ja. Første version. Den, der egentlig er en fejl. Det kan man ikke rigtig se. Ja, der er flere fejl i det. Så. Ja. Godt. Men det er også det første fejl, jeg nogensinde lavede. Så meget fjerdeegn har jeg faktisk ikke lavet. Nej, men du arbejder på det. Jeg synes, efter at have kommet sådan pænt ind i det, så synes jeg faktisk, det er noget af det mest interessante, ja, der findes. Det er rigtig dejligt at arbejde med to farvemønsterstrik. Ja. Ja, det er det. Der er en helt særlig flow i det. Ja. Yes. Jamen, skal vi sige tak for i dag? Det synes jeg, vi skal. Tak fordi I så med. Tak for de to likes, jeg har fået. Det var ikke mange. Hørte I det? og tak fordi I abonnerer på kanalen. Og hvis I har lyst til at dele med nogen, så bliver jeg også rigtig glad. Jamen, jeg tror nok, jeg vender tilbage næste tirsdag. Det er i hvert fald planen. Ellers så skulle der ske noget mærkeligt, så der håber jeg, at vi ses igen. Det bliver sandsynligvis uden mig. Det gør det nok. Så kan det være, du får nogle flere likes. Nej, det tror jeg ikke. Hvorfor ikke? Nej, det tror jeg ikke. Nå. Nu har jeg fået et til. Det er garanteret til dig. Ah, come on. Oh, yay. Ja, nu må vi hellere lukke her, fordi nu fik vi lige pludselig en hel masse. Nå, okay. Slut. Ja, slut. Kan I have det rigtig godt, og vi ses. Bliv indenfor i dag. Ja, gør det. Ja. Godt. I bliver ude. Tak for i dag. Tak for i dag. Hej hej. Hej.